til min video. Nu er vi på vej hjem ad fra Jesper Hus. Og Laura, hun var lige ind og handle på vej hjem ad. Lige inden vi gik ud af Jesper Hus. Og hvad var det, du fandt? lige nu skal jeg lige sige, at vi er ude at sejle. Vi sejler lige over her til Hvalpsund. Så vi er altså på en båd lige nu. Hvad griner du af? Det var fordi jeg gik, så han kunne høre ham, kontrolløren der. Men manden, han siger, du skal have den her på, Rasmus, ellers så smider han dig over bord. Hvad fik du, Laura, købt derovre? Jeg fik den her. Det er fin. Min telefon gik altså lige tør for strøm, så det vi nåede ikke lige at filme ind i butikken derovre. Hold da, nu er de andre ting. Det var sådan en nøglering. En zebra og en vaskebjørn. Ja, en vaskebjørn. Og så er der også en banan. Jamen, han snakkede om, der var et eller andet med, I kunne godt forhandle, så du slap. Det kan også bare sådan en stor is. Så det med mundbind. Det var sådan så lige lidt det, vi fandt der. Hvad med det? Ja, det kunne I godt forhandle om. Men det kostede sådan en stor is. Det har vi. Ja. Så køber vi stor is. Men nu sejler vi jo lige her over. Ej, han sagde godt nok, at vi måtte godt gå ud og kigge. Vi skulle bare have mundbind på. Så det tager bare lige... Hvor lang tid det tager så lov? 10 minutter. Ja. 10 minutter, så er vi i land. Så. Det var ellers en god dag i Jesper Hus, ikke, Laura? Mm. Og nu skal vi så lige over til Hvalpsund, og så... videre i systemet. Bare hjemme over. Nej, ikke helt vel. Så er vi ved at være i land. Så nu skal vi se, om vi kan komme af færgen igen. Rasmus, han snakker som en anden galopperende vandfald. Jeg synes, den der lastbil, den starter, så bruger den lige over hovedet. Du vil da bare rulle op. Og så er der bare olie over. En zebra. Ej, jeg vil også se. Jeg vil ikke sige. Vaskebjørn? Det må jeg sikkert ikke gøre. Tror jeg nok, det hedder. Ja. Ja, men... Åh, det er en vaskebjørn og en bananer. Åh, en zebra. Hej, det er mor. Mor? Kig lige her. Hej. Så må vi se, nu kommer vi snart ud. Ja. Brændtjern, så hvis bare holde så præcis, når han har kopplikket. Kæft, han er tæt på den pæl derovre, må se. Mor, hun siger med den pæl derovre. Mor, han den som stødtal for at rette ind. Så den rammer skibet? Ja, det sker der ikke noget. Der er altså nogle gummi... Nej, det er sgu altså ikke. Det er nok bare de der træ. Eller det der. Det sker der ikke noget. Men det er her, jeg farfar, han plejer at springe i. Altså din far? Ja. Han plejer at springe ind lige inden båden, den går i land her, så hopper han lige ned med den. Så dykker ned under sin båd, så kommer op på den anden side. Hvordan gør han det? Så bliver han god. Kom, båden har båden ham ikke. Nej. Det var han altid. Men jeg kan så lige helt for sige, at hold kæft, han har fået skide valg for mange gange. Så kom ind. Både af far, mor og... Så skal vi der ud nu. Med far, mor og hvad? Jamen, der er så sejl i båden længere. Sluk radioen. Gjorde han altid det? Her kan vi så færgen mod mig over. Så kører vi lige af. Har du nogensinde prøvet at tage færgen mod mig?
det fine vand derude. Det ser så godt ud, når der er sol. Jeg kan huske, at vi har været her før. Sammen med Moster og dem. Så holdt vi også i Kristian Maja og Nikolajs dem. Stilen ud i havet. Så er vi i Valpsund. Det var længere, at vi var på Hæsen. Det var også her, vi spiste med farmor. Så nu går turen ellers bare hjem til Mejleby. Men nu kan I jo så se de andre videoer, vi har lavet, hvad vi ellers har set i løbet af i dag og så videre. I kan se vandet herude. Det ser så lækker ud med det vand og sol herpå. Kommer vi lidt herover også, vi kan se vandet. Den der. Men nu vil vi slutte videoen af. Tak fordi I så med, og husk at like og abonnere, så bliver vi så glade. Moin, vi strøjne.